I marts 2015 blev Danvas strategiarbejde sat i gang, en bottom-up-proces med inddragelse af medlemmerne. Målet var udarbejdelse af en visionær strategi for Danvas indsats fra 2016 til 2020, en ny strategi for vandsektoren til gavn for medlemmerne, folkesundheden, miljøet og klimaløsninger. Jeg ser, at man står ved et det, man vil kalde et tipping point. Forstået på den måde, at enten så kan man stå og klappe sig selv på skuldrene med sin succes, og blive stående og klappe sig selv på skuldrene, og komme til at stå med ryggen til verden. Eller også så siger man faktisk, vi er en lille bitte, meget, meget vigtig forening af selskaber, der har nogle løsninger til det, verden efterspørger. Første processkridt var et strategikick-off i Vandhuset i juni 2015. Med på mødet var strategiudvalget, der består af medlemmer af Danvas bestyrelse. Det er vigtigt at forholde sig til nogle af de store udfordringer, som branchen har. Hvordan skal vi for eksempel forholde os til de muligheder, som teknologien giver os i forhold til at rense vores vand? For eksempel har det en meget stor betydning, hvor meget vand man bruger inden for energisektoren. Vand er helt centralt i forhold til fødevareproduktion, så vand har en kæmpe stor rolle. Og hvordan kan vi via vores proces bringe de her ting til debat, og sådan at vand får den indflydelse og svarende til den betydning, rent faktisk har? Jeg mener, alle brancheorganisationer skal være meget, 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 meget vågne på, hvor kan vi hjælpe andre? Hvor kan vi hjælpe fødevareindustrien? Hvor kan vi hjælpe byerne, så de bliver gode at leve i, og vi har sikkert vand? Hvor kan vi hjælpe på energi? Hvor kan vi hjælpe, at vores velfærd bliver bedre? Interview med medlemmer og spørgeskemaundersøgelser er nogle af de værktøjer, strategiudvalget bruger til inddragelse af medlemmerne. Det skal jo udpege en retning af, hvad det er, vi vil med vandsektoren. Det skal udpege et mål med, hvad er det, vi forventer, der skal ske, og hvad er det, vi vil arbejde med de næste 4 år. Og det er jo rigtigt, at verden forandrer sig jo hurtigt, men derfor er det også vigtigt, at vi får lavet en strategi, som har baggrund i, at medlemmerne er med også, sådan at de også ved, hvilken vej vi vil. Og det sætter jeg stor pris på, at det er den retning, vi går. Danva er en velfungerende lobbyorganisation, der har udviklet sig fra at være en gruppe sådan relativt teknisk nørdet fagspecialister til at blive en moderne interesseorganisation, som fungerer. Vandsektoren i Danmark er inde i en kraftig udvikling. Danvas strategi for 2016 til 2020 skal indeholde en klar retning for vandsektoren og indeholde de strategiske indsatser til at nå målene. Men for at kunne lave en stærk plan for fremtiden, har Danva brug for medlemmernes viden og ekspertise til den nye strategi. Det vi gør, det er, at vi sætter nogle ret højt ravende mål. Og så prøver vi at bryde det ned, sådan at man arbejder med det år for år. Det er meget vanskeligt at kigge 4-5 år frem, så vi har sådan løbende processer, så vi er sikre på dels, at vi holder snuden i sporet, hvis man kan sige det sådan, men at vi også samtidig kigger frem for at nå de helt store visioner. På strategicamp i Vandhuset i september 2015 blev medlemmer af rådgivende udvalg hørt. De 4 indsatsområder var udpeget som teknologier, ydelser, markeder og selskaber. Der er blevet en bredere kendskab til den lobbyisme, der foregår, altså også blandt medlemmerne i Danmark, at man er klar over det kæmpe stykke arbejde, der faktisk udføres der, så man ikke behøver at skrige af sin ende af landet. De forskellige grupper havde dagen igennem bordformænd og talsmænd til at holde styr på debatten og det vigtige arbejde med at opsamle viden fra medlemmerne. Men det er skide vigtigt, det der med, at vi får hørt hinanden og udvikler sig synspunkter. Det er det, som Danmark står for. Jeg synes jo, at Danmark skal understøtte, at de barrierer, der er rent lovgivningsmæssigt i forhold til, at man kan samarbejde på tværs af kommunegrænser for eksempel, at de hjælper til at få lagt nogle af de barrierer ned.
fordi det kan virkelig være en hurdle at komme over i dag. Det ser jeg i hvert fald som noget af det, Danmark skal arbejde på. Og det tror jeg faktisk, vi alle sammen kan være enige om, uanset om vi er store eller små selskaber. Vi skal fastholde fokus på vores kerneopgaver. Det er det, vi er sat til verden til. Det, der handler om allermest, det er, at forsyningsselskaberne med Danva og eksporterhvervet sætter sig sammen og finder ud af, hvad er det for nogle pakker, hvad er det for nogle retningsmodeller, man skal have, for at man kan sælge danske varer i udlandet. Så noget af det, vi ser som en opgave, hvor vi som forsyning, men også og vandselskab, men også med Danva som forening, kan spille en rolle, det er at prøve at få bragt virksomhederne sammen, få knyttet det til det internationale, både i form af at få hentet vin ind, men også at bringe ny teknologi ud. En vigtig del af strategikampen var gruppernes fremlæggelse af tanker og idéer for et ekspertpanel af deltagere fra Aarhus Universitet, Landbrug og Fødevare, Naturstyrelsen og Grundfos. En udefra en proces, hvor eksterne repræsentanter giver deres syn på Danvas strategi. Jeg tror, de har en kæmpe rolle Danva i forhold til at binde interessenter sammen. Sørge for, at de får tale sammen. Altså Kurt Nielsen fra Aarhus Universitet vil jo rigtig gerne være med. Virksomhederne vil gerne være med. Vi vil gerne være med. Forsyningerne skal være med der. Der er en rolle, som jeg ikke tænker, der er nogen, der har snuppet om, så må sige, og det ligger inden for den bane, politikerne har defineret som værende forsyningernes opgave. Danva repræsenterer selskaber i forandring. Der er både udfordringer og muligheder for selskaberne og for Danva de næste 4 år. De er en afgørende vigtig spiller. Fordi vand er ikke bare noget, der foregår over en silo. Vand er noget, der går på tværs af så mange andre ting. Og er forudsætningen for, at vi har det godt. Strategiworkshoppen i december, nytårstaflet i januar og et afsluttende bestyrelsesmøde vil resultere i, at den nye strategi bliver præsenteret for årsmøde 2016.